Sørg for at undersøge, om træet er tilstrækkeligt tørt, inden du begynder. Kontroller fugten med en fugtmåler. Den bør vise maks 16%. Start med at afmontere hjørnebeslag og fjerne eventuelle tætningslister. Skrab løs maling af metaldelene med en stålbørste eller en malingsskraber. Og giv dem derefter en behandling med rustbeskyttelse efter producentens anvisning. Vask træet med en algefjerner eller husvask. Fjern løst og sprækket kit med en kniv eller en stålspartel. Vær forsigtig, så glasset ikke beskadiges. Skrab gammel løs maling væk med en malingsskraber til træ. Brug en mindre skraber til de små flader for at komme ordentligt til. Slib rammerne med slibepapir og tør slibestøvet væk. Brug gråningsolie på de trærene partier, også i kitfalsen. Lad olien tørre ifølge anvisningerne fra producenten. Mellemslib for at fjerne eventuel fiberrejsning, inden du grunder med maling, og tør slibestøvet væk. Grundmal vinduesrammerne. Også her er det vigtigt at huske på at male i kitfalsen. Når malingen er tør, lægger du nyt kit. Snit mundstykket på fugepatronen i 45 grader. Læg kittet ud. Start i et hjørne og hold en jævn og rolig bevægelse. Sørg for, at kitfalsen fyldes ordentligt. Glat ud og fjern overskydende kit med kittekniven. Fyld også eventuelle småsprækker i træet med kit. Når kittet er overfladetørt, er det tid til at afdække glasset. Brug en malertape til udendørsbrug. Sæt tapen cirka en millimeter fra kittets kant, så malingen kan dække kittet og en lille del af ruden. Så kan vandet ikke trække ind mellem glas og kit. Monter hjørnebeslagene på træet igen. Nu er det tid til at male. Påfør rigeligt med maling, men vær forsigtig, så det ikke drypper på glasset. En mindre pensel kan være god at have til at komme til i alle detaljerne. Lad malingen tørre. Mal en gang til for at få en jævn dækning. Fjern malertapen, inden malingen er nået at tørre helt. Sådan. Nu har du vinduer, som holder sig fine i mange år fremover.